Jeg har boet i den her lejlighed her i godt og vel snart 3 år. Jeg er ikke blevet færdig med det endnu. Der er nogen, der siger, at et hjem bliver man aldrig færdig med at lave. Men i dag skal der laves en opgradering, som jeg har haft ønsket at lave i rigtig lang tid, men ikke har haft tiden, overskuddet eller ideen om, hvordan man skal lave. Det er muligt nu. Her foran mig, der er det, at jeg har et komplet Sonos-anlæg til min lille stue her. Jeg har et tv og en sofa. Det jeg godt kunne tænke mig med det Sonos her, det er at en Sonos Beam til tv'et selvfølgelig, og så 2 højttalere, som så skal sidde på hver sin side af den sofa, jeg har her bag mig. Udover det, jeg synes også, det er rigtig fedt at så kunne spille vinylplader. Hvis I ikke ved, hvad en vinylplade er, så er det de her gamle. Det var faktisk en af de første måder, man ligesom solgte musik på. Det var at sælge sådan en vinylplade, hvor der var fysisk trykt lyden ned i, og så skal man altså bruge sådan en pladeafspiller med sådan en lille bitte nål, som kan afspille lyden. Og de får sig forskellige prisklasser, men her i den kasse her, den her kasser. Der har jeg en vinylafspiller, faktisk en dansk lavet en, til 5.000 kroner, som jeg har købt med i Hi-Fi-klubben. Alt det, I ser her, det har kostet mig 14.000 kroner, så det er et lidt pricey setup. Det kan fås meget dyrere, og det er bestemt næsten ingen penge for lyd i en stue, i forhold til hvad andre, de måske ikke ud og bruger penge. Pladeafspilleren her skal jeg på magisk vis få til at så spille sammen med mit Sonos-system. Fordi jeg synes, det kunne være rigtig lækkert at så sætte en plade på herover i hjørnet, og så kunne streame det ud til alle højttalere i lejligheden. I alle andre rum, inklusive det her, der har jeg Sonos højttalere. Så de her hernede skulle gerne kunne modtage signalet fra pladeafspilleren via sådan en lille dongle her. Og så håber jeg, det kommer til at fungere. Lige nu så er klokken 19, og jeg skal nå at bore inden klokken bliver 20, fordi så må jeg ikke bore længere, fordi jeg bor i lejlighedskompleks. Så hvis der skal ske noget i aften, så skal det være nu. Det første, vi skal gøre, det er at have målt op. Hvor skal højttalerne sidde henne? Jeg har en idé om, at de her små Sonos her, der skal sidde på hver side af sofaen, og de skal lige sidde en gang over armlænet. Lad os bare komme i gang. Det første, vi skal til, det er hvor højttalerne skal sidde på hver sin side af sofaen. Når jeg sidder her, så er det faktisk rigtig godt, at højttalerne de sidder bag en. Hvis man ikke har mulighed for, at de sidder bag en, så kan de selvfølgelig stå lige ved siden af. Men de kan komme faktisk ret godt langt bagud. Jeg sidder jo her, og den skal sikkert sidde sådan herover af. Fordi det gør, at lyden kan få noget dybde bagved, og ligesom kan trænge ind fra siden af også. Jeg har ikke købt en subwoofer. Det kan man altid købe senere, fordi de er nemmere at tilslutte og sådan noget der. Men jeg bor også i en lejlighed, så jeg tænker ikke, der skal være alt for meget bage. Man kan ikke få noget for nok bag. Det vigtigste, det er egentlig, at de ligner, de er i nogenlunde samme højde. Fordi sådan rent visuelt, så kan man hurtigt kigge. Okay, de er langt væk fra hinanden. Det kommer til at se grimt ud. Så er der hul igennem der. Så det næste, jeg egentlig godt kunne tænke mig at gøre, det var faktisk allerede at lave hul nummer 2. Jeg ved du hvad, der skal faktisk ikke engang bores her. Det er perfekt. Den væg der, den er nemlig det er den, der har været gang imellem stuerne. Så der er lukket af der med USB-plader. Så godt, man kan bruge lidt mere energi på mount. Men jeg tror som udgangspunkt ikke er nødvendigt, når at den kun sidder fast med en skrue, og det er ikke fordi, man skal rykke på det hele tiden. Det ligner, at de sidder i ret meget samme højde. Det er jo da forholdsvis nemt at montere. Nu skal jeg bare lige have støvsuget på hver side, og så kan vi skubbe sofaen ind igen. Så er det sandhedens team for at se, om det piller rådende skævt, eller om det er ordentligt. Indtil videre ser det lovende ud. Så er næste skridt bare faktisk at så få sat Sonos'ne på, og så få lavet noget cable management. Men det tænker jeg ikke umiddelbart, at behøves gøres lige nu. Nu skal vi over til det næste store sjove. Det er pladeafspilleren. Pladeafspilleren kunne man godt sætte på en eller anden reol-agtig ting herovre. Det var også ikke været et stort problem, men jeg tror, det var rigtig fedt at så montere det på væggen. Derfor har jeg købt sådan en rigtig, rigtig nice lille ting her. Eller ikke særlig lille, for den er faktisk ret stor, hvilket måske godt kan være lidt problematisk i forhold til, at den stikker så langt ud på væggen. Det, man så skal have gjort her, det er jo, at man skal hænge den her op. Så det er med at finde ud af, hvor den skal sidde henne. Jeg tror faktisk så tæt på sofaen som muligt. Og så er der også med at sætte den i en højde, så man ligesom også selv synes, det er nice. Den skal ikke være helt heroppe, det vil være mærkeligt. Og du skal også tænke på, at der skal også være en pladeafspiller her. Så jeg tror sådan noget cirka, eller det her, det er faktisk lige ved at være der. Eller hvad, det er 1 cm. Det er 0,5 cm fra det her. Det er genialt. Og kæft, jeg er genialt. Det er så perfekt, som noget det kan blive. Godt, jamen så er det fedt egentlig nu, at alt det, vi har skal hænge op på væggen, det er hængt op. Vi har fået hængt wallmountsen op til Sonos'en, og så har vi fået en pladeafspiller dimsedutten herop. Nu skal vi ikke arbejde, hvor det larmer mere, så nu skal vi bare have sat alting op. Kabler til gengæld, det kan vi ikke rigtig trække, for jeg har ikke fået alle kablerne endnu. Men det er derfor, at inden klokken bliver for mange, så skal jeg lige have bestilt nogle kabler inden fra AV-kabelsagen. Så det, jeg kan se, det er, at man i hvert fald godt lige kan tåle en stramning, den der. Så er spørgsmålet så, om den kan holde herover, fordi nu fik den lidt overvægt over på den anden side. Ja, det kan den sgu godt. Hold kæft, det ser klasse ud, mand. Genialt. Genialt. Det dur bare. Kom op lige, skal den skal også lige stramme sig over, så bliver den helt sløj at se på. Så har vi jo så pladeafspilleren her. Den er lidt spændt på, for det er altså bare... Det her er en pladeafspiller til 5.000 kroner. Og det er fedt, at den er også i hvid, ligesom Sonos'en, så det kommer til at... Pas ind. Jeg synes også, især når den blev sådan med den sorte holder derovre. Den skal selvfølgelig lige samles. Men jeg synes, det blev lidt for meget sort på sort. Hæft, det er gejl det der. Det er fandme gejl, man. Det er fandme fedt. Det dur bare. Så. En lille setup update. Jeg har fået monteret den her. Og så har jeg også monteret pladeafspilleren. Der sker så det, at de skruer, jeg bruger, de er selvfølgelig ikke lange nok. Åbenbart. Så den anden falder ned, mens jeg står og piller ved det. Jeg har lige fået lagt pladeafspilleren en lille smule.
Det er rigtig ærgerligt, for den koster 5.000. Så min plan er i morgen tage ud i Hi-Fi-klubben, finde ud af, hvad der kan ske med den. Det kan være, at de er søde, og så kan fikse noget. Hvis de ikke kan det, så må jeg lige hive fat i min forsikring, fordi... Åh, hvor er det fucking dumt, mand. Ja, ved du hvad, det kunne være, at du tog dagen af med, og så se en film på de nye Sonos, for dem kan jeg godt få til at virke i dag. Ved du hvad, det tænker jeg, det er det, vi gør. Faktisk det sidste, vi egentlig mangler, det er at få sat den her beam op, som så bare skal stå under TV'et. Den gider jeg ikke at montere på væggen. En flot lille beam der, den passer helt perfekt. Den får jeg sat til strøm, og sætter min højtaler derover til strøm, og så får vi lige testet en gang. Alright, vi har fået sat Sonos'en op her, så lige testet den med musik. Der er Sonos der, vi har ikke fået kabelført det endnu, og Sonos der. Problemet er lidt, at jeg står lidt i en fucking dum situation nu, og det er det der med, at man skal teste alting, og det er typisk, at alting går galt, når jeg er i gang med det. Jeg ser via appen, at Line In ikke virker på dem her, når man bruger det som hjemmebiograf. Og det er jo selvfølgelig lidt nedenover, fordi jeg fortalte det nede i Hi-Fi-klubben, at det var det, jeg skulle bruge. Så en af grunden til at virke Line In ikke, når det er. Fordi at det, der var ideelt set, det var, at pladeafspilleren her skulle køre i stik ind i Sonos'en her, og så kunne Sonos'en så streame ud til de andre. Så det er lidt noget bøvl. Men jeg har jo nogle Sonos til at stå herovre i hjørnerne. Men jeg har jo allerede monteret med de beslag her. Så enten så skal jeg have monteret de her højtaler her et andet sted. Men jeg skal jo helst ikke montere den for langt væk fra den her. Nu vil jeg hoppe på ind og se en film, og så vil jeg lige teste en ny setup her. Og så se om det virker. Indtil videre så lyder det ret nice. Så jeg kommer til at fortsætte mit højtalerprojekt en gang i morgen. Jeg kan mærke, at klokken er lidt for mange til at overgå mere af det her. Alright. Dag 2. Jeg er lige kommet ind fra Hi-Fi-klubben af, og vi fandt en pisse fed løsning. Selve pladeafspilleren her vurderede vi, at den er ikke gået funktionelle stykker, men den er gået kosmetiske stykker. Og det kan I lige prøve at se her engang. Den fik jo en tur på gulvet, men den væltede ikke på hovedet. Den faldt mere ned på siden. Så det, der egentlig sådan er sket, det er, at der er den her plastikting her, som bliver holdt sammen med to klemmer. Selve det her overstykke her har fået lidt tæsk. Og det synes jeg er rigtig synd, fordi at, det vil jeg egentlig gerne have på, og det vil også være lidt ærgerligt nu, hvor den er helt ny, at den så ser sådan her ud. Det der så er, det er, at det her det er jo et stykke plastik, og det kan man egentlig godt skifte meget nemt. Og så er der også de klemmer her, dem kan man egentlig også godt skifte. Men det jeg så synes, der er rigtig ærgerligt, det er selve pladeafspilleren her, at den har fået et ordentligt nyk, som I kan se lige her. Hernede på siden, der har den fået sådan et ordentligt, som egentlig også smitter lidt af lige nu. Og så har den egentlig også fået en ris her, men det tror jeg, pladen den sådan set dækker. Så det er rigtig ærgerligt, men nålen, og det er sådan sindssygt det vigtigste og det dyreste på sådan en der. Det virker stadig. Det vi fandt ud af nede i Hi-Fi-klubben, det var, at han kunne sælge mig en splinter ny, som er, som den her den var for et halvt års tid siden. Jeg køber en helt ny, men han giver mig en god pris på den, så at det ikke gør lige så ondt igen, men jeg skal stadig betale en god chat penge for det. Men han siger, at jeg vil kunne sælge den her på Facebook Marketplace eller til nogle folk, der gerne vil bruge den, fordi låget er faktisk ikke så vigtigt for folk, der bruger det rigtig tit, fordi det gør egentlig bare, at der ikke kommer støv ned på selve pladeafspilleren. Hvis du bruger den ofte, jamen, så kommer der jo ikke støv på, så skifter du plade hele tiden og sådan noget. Så jeg har bestilt en ny i hvid. Den kommer først på tirsdag. I dag er det torsdag, så det vil sige, at vi får den ikke lige sat op i dag. Men jeg har købt noget andet også. Jeg skal se, om jeg kan finde det. Fordi problemet, vi stod ind i går, og det var efter, at jeg havde fået sat alt det her op, det var, at jeg fandt ud af, at de højtaler her, når de er sat op som hjemmebiograf sammen med min Sonos Beam derovre, så virker de ikke, som de skal. Derfor så tager jeg så min Sonos One, som jeg har til at stå over i hver hjørne af stuen, som egentlig jeg har haft i lang tid. Så sætter jeg dem op som hjemmebiograf. Fordi det jeg også fik at vide, det var, at de her nye Sonos Era her, de er også langt bedre rent lydmæssigt, og du får ikke alt lyd ud af dem, når du bare bruger dem som baghøjtaler. Fordi baghøjtalerne er bare det her supplerende lyd. Lyden skal gerne hovedsageligt komme forfra, og så det her det ligesom er ligesom bare til at skabe lidt ekstra akustik. Så jeg har købt to nye wall mounts. Hvad jeg så skal gøre med dem her, jeg skal lige finde ud af, om jeg skal hænge dem op på væggene, eller om de så skal stå i vindueskarmen stadigvæk. Alright, jeg tænkte lige, at det var smart at teste den her pladeafspiller, inden jeg sætter den til salg på Facebook, så det har jeg gjort. Det virker umiddelbart fint, som I kan se, jeg har en Sonos Era slået til hernede. Jeg har fået monteret de to gamle Sonos One'er på hver sin side. De var forholdsvis nemme, fordi man skulle bare pille det gamle mount af. Det er fuldstændig man-to-mount. Jeg tror ikke, vi hænger dem her op, så dem her ved jeg ikke lige, hvad jeg skal bruge til. Dem lader jeg ligge i et skuff, og så ser jeg, om jeg skal have nogle flere Sonos højtalere en dag, eller om de skal op og hænge et eller andet sted. Som I kan se her, vi har Sonos appen. Hvis jeg går ind på appen her, så kan I se, at jeg har markeret alle højtalere. Hvis jeg så tænder den her, så burde den meget gerne afspille. Så spiller den derop, og det er jo faktisk den her, den skal spille på, tror jeg. Så er det den, der er slået til. Og hvis jeg nu markerer alle her på anvend, så kører den dernede, den kører derover. Den er ikke slået til nu. Kører derover. Kører på den her. Kører på den derop. Og kører på den her herinde. Jeg ved faktisk ikke, om jeg kan så trykke pause. Det kan jeg godt, så slukker den så musikken. Pladeafspilleren den kører selvfølgelig stadig, den kan man ikke rigtig sådan standse stop på den måde. Men fucking fedt, at det virker. Den skal gerne stå her jo, ideelt set skulle kablet bare gå her, faktisk, som I kan se, så har jeg lige sådan et
kabel her, der ikke er så langt, så jeg skal bestille nogle længere, eller det er faktisk de to her. Jeg skal bestille nogle længere kabler, men setupet det virker. Jeg skal også have nogle reoler til nogle vinylplader her. Det kan også godt være, at jeg sætter en reol her under, for jeg kommer til at have nogle kabler hernede, der ganske skjules, og det vil nok være lidt nemmere at skjule dem bag en anden reol kommodeagtig lignende ting. Godt nok. Vi arbejder videre i morgen. Alright, det er cirka en lille uge efter, at vi begyndte projektet, og jeg vil sige, det er 90% færdigt nu. Og jeg er også kommet til at tage et par ekstra indkøb, men det får vi lige kørt igennem her. Som sagt, jeg har fået lavet Sonos-opgradering i hele hytten, og det ligesom har sådan hovedsageligt været gået ud på, jo, det er jo at, ligesom at få den her vinylafspiller koblet op med alt mit Sonos. Fordi til at starte med, der havde jeg basically de to højtalere her, som er i basen side af sofaen nu, dem havde jeg til at stå over i vindueskammen, og det der så kommet ændringer. Selvfølgelig. Der er der kommet en Sonos Era over i hver vindueskamp, og det er jo fordi, at kablet fra den her skal gå over i en Sonos Era, fordi den har det her line input, så du kan smide en CD-afspiller til, du kan smide en vinylafspiller til, du kan smide din telefon til, så du ligesom kan få det fra din enhed streamet ud på alle dine Sonos højtalere, og det virker fucking godt, så det er fucking nice. Det jeg har gjort, det er jo, at jeg har taget et 5 meter kabel, som kører ned her, hvis vi lige skal lige se the cable management. I kan se her, der sker jo ikke så meget her om bagved, hvis man kigger nærmere. Så er der faktisk en sort kabelbak her, som så går herned. Det er det ikke lige lavet så perfekt, som det kunne, men når man kigger overfor, kan man jo ikke se, at der er en strømforsyning her. Og så er der ligesom bare sådan en, jeg skal egentlig lavet sådan en sort plade af en eller anden art, fordi der ligger nogle kabler gennem bag indenved. Så man også kan se der, at de er lidt svære at gemme. Kablerne de kører langs listen herover, og så har jeg købt nogle små clips, der ligesom er blevet banket ned i det 5 meter lydkabel fra Sonosen. Eller fra pladeafspilleren over til Sonosen. Det kører her. Som I kan se, så er der sådan en lille bitte kabel her, der lige er blevet hakket ned i. Kunne det have været pænere end det her? Det kunne det godt, ja. Men jeg har ikke lige overgået at smide det her i kabelbakke også, fordi det her kabel det er lidt for langt. Og som I måske kan bemærke, så er der kommet en lille ekstra ting ind, og det er, at jeg har købt en Sonos subwoofer. Og den der motherfucker der, den koster over 6.000 kroner, men jeg streamede en dag, og den var på tilbud til 5.000. Deres mini subwoofer, den der er lidt mindre, og, men der er god selvfølgelig også, den koster 3.700, så det vil sige 1.300 kroner mere end den mindre Sonos. Den var på tilbud. Det er ikke så altid, at Sonos kommer på tilbud, så jeg valgte at slå til. Og det gør så også bare, at lyden er så meget bedre, fordi du kommer ikke særlig langt med den lyd her uden en subwoofer, fordi subwooferen giver bare det her fundament i lyden, som bare skal være der, fordi at den her, jeg skal være her at sige, den her soundbar her, den er spild af penge. Det her det er et alt for dyrt setup. Jeg havde faktisk det samme tv. Jeg har det samme tv inde i mit gamerum, hvor der fulgte en soundbar med, og så en subwoofer. Jeg lige prøver at vende og vise jer den en gang. Og det var noget, der fulgte med tv'et, fordi det var sådan en sponsoreret video, jeg lavede for mange, mange år siden. Men det der med den, det er, at der fulgte sådan en stor subwoofer her med, som er wireless, og så fulgte der sådan en soundbar med, som står under alle de papkasser her. Der vil jeg så til gengæld sige, at subwooferen derinde og soundbaren, som ikke koster mere end 5.000 samlet, tror jeg, giver ekstremt god lyd. Det med, at man betaler meget for Sonos, det er convenience. Det der, det spiller bare. Hvis man nu havde været smart, så havde man jo bygget lejligheden efter, der skulle være lydkabler her, så kunne man jo trække det igennem væggen og sådan noget der. Jeg vil gerne sige tusind tak, fordi det var, I så med i den her lille video her, hvor jeg bygger mit living room setup om. Jeg håber, I synes, det har været en sjov nok video at følge med i. Jeg tabte jo den her pladeafspiller her, og var ude og bestille en ny i Hi-Fi-klubben, fordi jeg fik at vide, at jeg kunne sælge den gamle her, men der er ikke kommet nogen bud på den endnu. Så jeg har valgt at beholde den her. Håber, jeg nød videoen, og det var spændende at følge med i. Er der nogle andre ting, I godt kunne tænke jer at se, når jeg bygger mit gaming setup? Smid et like på videoen, og så subscribe til kanalen. Og så ses bare med næste video. Ses.